Det er en livstatovering, den jeg bliver ved med at bygge på hele livet, og bliver ved med at poste penge i. England fik jeg lavet lige inden jeg skulle herned, og satte også på at komme hjem uden huller i den. Det var sådan målet med det hele. Jamen, den startede med, at jeg fik den lavet, da jeg kom hjem fra hold 7. Det var min anden tur. Der synes jeg skulle have noget, som viste, at jeg var soldat, og at jeg var stolt af det. Så jeg fik lavet en tatovering på armen. Jeg har ikke lyst til at få alle de der tøse tatoveringer, hvor der er blomster og små kaniner og delfiner ud over det hele. Jeg vil gerne have nogen, der betyder noget for mig, og som fortæller, hvem jeg er. Det er et svært valg, man tager det her, når man skal ned til Afghanistan. Man har meget familie, man skal tænke på og sådan ting. Så derfor så skal jeg også indoperere noget af den tatovering, der viser, at jeg har været hernede, jeg kommer hernede, det er noget, jeg har prøvet. Da jeg selv blev såret på det her hold i starten af september, der mente jeg, at jeg ville huske Jakob, og den dag ved at sætte det på min krop. Så jeg fik lavet datoen og så stjernen, som symboliserer Jakob. Det betyder egentlig ikke så meget for mig, døden i det, jeg ikke frygter den. Fordi det kan man ikke rigtig arbejde med, det arbejde. Men man skal også se sådan på det, at det er en risiko at tage. Og nu har jeg selv set det på tæt hånd med en kammerat, så tæt som Jakob var. Så derfor er det noget, jeg skal huske, og det er en del af at være soldat. Så endte jeg med at finde 20-30 forskellige billeder på nettet. Så printede jeg dem ud på en stor side. Og så tog jeg ned til tatovøren i Silkeborg, og så fortalte jeg egentlig derfra og dertil, og hvad jeg egentlig godt kunne tænke mig, og hvad jeg godt kunne lide ved de forskellige billeder. Og så blandede han den her til mig. Så har jeg fået lavet en hernede på underarmen, hvor det er mit eget hoved, som han så har taget billeder af, hvor han så har lavet et skelethoved ud af det. Hvor jeg så har min egen beret på og nogle søger rundt omkring. Sådan ligesom for jobbet, for at få det lidt med ind over os. Jeg hælder til det til nordiske, og så vil jeg gerne have en form for symbolikken i det beskyttende derfra. I min bog er det jo et kunstværk, og så er der også nogle ting med, at den tatoveringspistol, der er på overarmen, det er hans første, han har lavet på en. Det er egentlig også meget sjovt. Og så den, jeg har på underarmen, det er jo en del af arbejdet, og at vi er den anden sektion, der er blevet sendt ud, det er jo egentlig også lidt specielt, synes jeg. Jeg fik den i bryllupsgave, i morgengave af min kone. Og jeg har altid gerne haft en kampvogn på ryggen, nu har jeg kørt kampvogn i 20 år, så derfor. Det er bare det bedste job i verden, altså. Og så har man noget, som er slagkraftigt, og vi kan være stolte af også.